Okay. Er den omfang? Ja. Okay, det handler om liv eller død, det her. Claus' kugler. Platinum version nummer 15. Huskeregler. Husk, der er nogen, der elsker dig. Vindstyrke 15, ikke? Det er vindstyrke 15, og det er helt fra nummer 1 af, så det er den allerstærkeste chili-chokolade, der findes. Ja. Og mig og Ajo, vi er klar på at lave en tester. Og vi har vand med. Og hvis vi ikke overlever, så elsker vi jer. Og vi ved, at der er nogen, der elsker os. Så nu sætter vi livet på spil. Er du klar? Nej, det er nok ikke slemt, det der. Og den er lidt ligner man. Wow. Den er is. Eller altså lidt mere end... Undskyld. Okay. Den er ikke sjov. Ej, den er slem. Jeg skal lige have noget vand. Det er en hadegave, det her. Undskyld. Den er meget irriterende. Men den smager godt. Der er bid i Claus' kugler, det kan vi godt sige. Ja. Den er meget god. Den holder stærkheden i lang tid. Det er givet den. Vindstyrke 15. Altså, så slem er den heller ikke, vel? Men Den var ikke så slem som... men jeg synes, I skal prøve den. Skal vi sige, det var det, Bettina? Næste gang Hold tager dig vi... væk, hvis du har start mave, ikke? Næste gang tager vi en rigtig chili. Ja, næste gang så... Ja, okay. Hej fra... Hej, vindstyrke 15. Hej fra Østersparken. Ørstedspausen, der er Claus' kugler. Ja.